Jeg Det var starter godt ud gået. ved den lorteborg igen. Det gider jeg ikke. Nå, det var ikke ellers meget Nej, det kiv her gider på jeg broen. Det er ikke, at du kan fandme dig. Højskyld. Det er mig, jeg har problemer med, han tæver mig bare. Nej. Jeg kan ikke sætte ikke finde ud af noget, jo. Hvor er de andre? Ude at revive. Det er oppe i botten. Han løber rundt her en nordvej. Og jæger ham. Der er sådan der. Nej, så fik han det sådan. Jeg stod bag dig. Hvad er der helvede til ham? Det er det er Simse DK, vi har fået med os 1995. Han var fast. Det ved jeg ikke. Du var ham der med os. Nu er det dig. Først på broen her. Dig igen. Er du for mig? Ja. Hey bro. Is it recovering network connection? Ja, det er det samme. Slår mig bare imens. Okay. Det var ikke så godt. Det er ikke mere. Det var ikke så fedt med recovering network connection. Hvordan kunne han stå med der? Han stod med over væggen, så døde jeg bare. Ja, okay.